Godmorgen mine damer og herrer. Om få minutter kører toget ombord på færgen. Vi gør igen venligst opmærksom på, at det ikke er tilladt at blive i toget under overfarten. Vi beder vores passagerer om at gøre sig klar til at forlade toget, når vi kommer ombord på færgen og gå til færgens øvre dæk. Godmorgen mine damer und Herren. In wenigen Minuten fährt die Zug an Bord der Fähre. Bitte verlassen Sie den Zug nach Ankunft auf der Fähre und suchen Sie die oberen Decks auf. Good morning, ladies and gentlemen. In a few minutes, the train will board the ferry. Please note, no passenger is allowed to stay in the train during the crossing. So please be ready to leave the train after it has started on the ferry and go to the upper decks. Mine damer og herrer, Deutsche Bahn og DSB byder dem velkommen til Danmark. Næste station er Rødby Færge, dansk grænsestation. Efter et kort ophold kører toget videre til Københavns Hovedbanegård og standser undervejs i Nykøbing Falster, Vordingborg, Næstved, Roskilde og Høje-Taastrup. Vi beder vores passagerer om at have deres pas og rejsepapirer klar, da der bliver foretaget en rejsekontrol. Meine Damen und Herren, Deutsche Bahn und DSB begrüßen Sie in Dänemark. Nächster Bahnhof ist Rødby Færge, dänische Grenzbahnhof. Nach einem kurzen Aufenthalt fährt die Zug weiter nach Kopenhagen. Wir bitten unsere Passagiere, ihr Reisepass bereit zu haben für Grenzkontrolle. Ladies and gentlemen, Deutsche Bahn and DSB welcome you here in Denmark. Our next station is Rødby Færge, Danish border station. After a short stop, the train will continue to Copenhagen and stops in Nykøbing Falster, Vordingborg, Næstved, Roskilde and Høje-Taastrup. We kindly request our passengers to have their passports ready for border control.